Velkommen til en ny video. Den her video den er sponsoreret og betalt af scootergear.dk. Vi er lige i gang med at tage de gamle skjold af, så kæresten hun gør det lige. Så skal jeg nok vise jer de nye skjolde, vi er blevet sponsoreret med. Okay, inden videoen den starter helt, så vil jeg lige vise jer scootergears hjemmeside. I kan for eksempel gå her, hvor der står PGO, altså I kan selv vælge, hvilken knaller de har. Og tager vi for eksempel, som min er, det er ikke en Hot 50, det er en Big Max, men det er næsten det samme. Og det her, det er så fedt, som jeg ikke har set på andre knaldhjemmesider, brugte reservedele. Så har I for eksempel et bondkar, olieskjold, de plejer at gå i stykker ret tit, det gør de ved mig. Og som I kan se, 50 kroner. Jeg har ikke set det på andre hjemmesider end på scootergear. Kickstarter aksel, styreskjold, starter tandhjul, starterdrev, alt muligt. Så efter I har købt noget, så kan I bruge rabatkoden SG8, som jeg lægger lige her, og så får I 8% rabat på alt hvad I køber. Scootergear, de har også en YouTube-kanal, som I kan se heroppe på hjemmesiden. Trykker der, og så kommer man på deres YouTube-kanal. Og så her viser de forskellige dele, man så kan købe til sin knallert. Det, som også er ret fedt, det er de her cooler-spoiler, som er her. Det skal jeg selvfølgelig også bestille til min egen. Man plejer jo bare at få dem uden de her riller, som er her. Men her, så får man den med rillerne. Så vi kan se for eksempel her, cooler-spoiler, blå, sort, gitter. Cooler-spoiler, blå, blåt, gitter. Chrome gitter. Så det er rigtig, rigtig, rigtig fedt. Sådan, vi har de nye skjold herinde. Så jeg synes bare, at jeg skal vise, hvordan vi monterer dem. Okay, kæresten hun sidder lige og gør den lidt ren derinde. Og ja, den nye farve, den er sort, men bare vent og se. Den kommer ikke til at blive kun sort. Sådan, så har vi lagt det her bagved. Det største pain in the ass, det er den her anorøv lige her. Det er det, som tager os længst tid at lægge på. Men jeg lover jer for, bare vent og se, hvornår den bliver færdig. Hvor sindssygt den kommer til at se ud. Sådan, så er næsten alting på. Vi sælger det ikke så godt, men det er detaljerne, som tæller dem, som jeg kommer til at lægge på. Men lige nu, så ser det sådan her ud. Er du sindssygt et flot syn, mand. Sådan, er du sindssygt, det begynder at se bedre ud. Med stylingen her, bliver sort og lime green. For vildt, for vildt. Ja, er vi ikke færdige nu? Lige begyndt. Er du sindssygt, mand. Prøv lige at tjekke den ud. Okay, nu skal vi bare have noget dæktape på, og så er den sådan set færdig, og nogle stickers. Så bare vent og se det færdige resultat. Så er den her side færdig, og så er det bare næste side. Det ser illegalt ud. Virkelig illegalt. Det er det, jeg gav 2.000 for en helt spændende ny. Jeg mener, sønderer jeg dem. Jippie! Jippie! Jeg kan for den er lidt i sønder, det var den knap. Så er den alle sammen. Er I klar til at se, hvor vild den ser ud? Er du sindssyg? Ja, du er sindssyg. Hvad synes I? Er du sindssyg, mand? Jeg synes bare, at det ser illegalt ud. Tusind tak til scootergear.dk, at de har sponsoreret den her video med de nye skjold. Det betyder rigtig meget. Virkelig, virkelig, virkelig meget. Uden jer. Wow. Så til alle sammen, som er subscriber på min kanal, gå ind og besøg scootergear.dk.
De har så meget til din PGO og andre knaller der. Og sådan her ser den ud udenfor. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad synes I om det færdige resultat? Jeg synes ærligt, at den ser for gal ud. Virkelig, virkelig, virkelig gal. Er du sindssyg, er du sindssyg. Sige, at jeg sagde en lille fejl i videoen. Den er ikke 100% færdig endnu. Der er stadigvæk nogle små ting, som jeg skal få bestilt til den. Min fætter, han købte egentlig til Hansen sådan en måtte. I ved, i min tidligere video, så spurgte jeg, om der er en, som kan donere en eller noget. Men heldigvis var der en i kommentarfeltet, som skrev, at til Hansen, de har en til 100 kroner. Så det er meget, meget, meget dejligt. For eksempel det, som jeg skal... Det, som jeg skal bytte på min knallert, noget, som jeg vil have i rigtig lang tid, det er kuglerspøjlen. Så det skal fixes. Så ja, jeg elsker virkelig udstillingen. Den laver en sindssyg look. Og jeg er så træt af, at der skal stå Yasuni her, så jeg synes, det ser meget bedre med Polini. Sådan, så vi kommer til shoutoutsene. Shoutout til Kasper Vikings. Shoutout til Jannik DB. Shoutout til Thomas Johansen, shoutout til Nick Hansen, shoutout til Daniel Solhøj Hansen og shoutout til Carl Mikkelsen. Måden I kan blive medlem på, det er at I går her på min kanal, bliv medlem. Står det her, bliv medlem, 19 svenske kroner om måneden, det er cirka 12 danske kroner i måneden. Og så hver gang der kommer en ny video hver måned, så får I en shoutout. Tusind tak til Scooter Gear for at have sponsoreret den her video. Det betyder virkelig, virkelig meget. Så ja, det var alt for den her gang. Næste video, det bliver nok faste kørsel af den nye cylinder og sådan noget der. Jeg har ikke haft den her setup før, som jeg har nu. Jeg skal også skifte gearing, for jeg har en helt ny Polini gearing 1441, tror jeg det hedder. Så ja, skriv ned i kommentarfeltet, hvad synes I om det færdige resultat? Kunne I godt lide, hvordan hånden ser ud? Jeg ved, at jeg har lavet en afstemning om, hvilken farve I troede, den skulle være. Og den, som fik færrest svar, det var sort. Er du sindssyg? De fleste, de havde troet, at det skulle være neongrøn. Men desværre. Jeg vil gerne være lidt low, når jeg kører. Ja, I ved, hvad jeg mener. Så det her, det er jo perfekt. Polini Corsa, Yasuni R. Perfekt hverdagskørsel. Plus, at den er sort. Den er ikke så øjenfangende, men det er den alligevel, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så hvis du er ny her på kanalen, så husk, subscribe, like den her video, og så ses vi i næste afsnit. Vi ses, mand.